fra ord til verdensborgere. Før 2. verdenskrig var verden splittet nationalt. Hvert land havde egen national følelse, og tanken om at blive styret udefra var skræmmende. Alligevel flyttede mange til USA i håb om at få opnået deres drømme. Man havde fordomme omkring andre kulturer og nationaliteter, og man så andre folk som dumme, dovne, lumske og feje. Enorme ødelæggelser i Europa fik pludselig vendt om på verden. Verdensorganisationen ved navn FN blev i 1945 grundlagt med 51 lande, som skulle sørge for fred i verden. Hurtigt tog stormagterne over de store poster og blev dem, som bestemte og havde de førende ord. Grundlæggelsen af FN fik alligevel øjnene op på verden, der måtte samarbejde for bekæmpelsen af sult, Fattigdom, overtrædelse af menneskerettigheder, Sygdom, analfabetisme, miljøproblemer og meget mere. Nu var det ikke kun et enkelt lands problem, men alles problem. Med tv og medier kom der pludselig billeder på verden, og verdensproblemer kunne ikke længere fejles ind under gulvtæppet. USA's præsident JFK meddelte i 1961, at USA ville oprette en gruppe af frivillige unge mennesker, som skulle hjælpe med at skabe fred og fremgang. Et såkaldt fredskorps. Den rige verden skulle nu kompensere den fattige verden for al ødelæggelse og elendighed, som kolonisering og udbytningen havde medført gennem mange hundrede år. Mange bistandsorganisationer blev oprettet, og tusindvis af mennesker drog ud i verden for at yde hjælp og skabe en bedre verden. Tænk globalt. Medierne åbnede øjnene for mennesker, der nu måtte sætte sig ind i de verdensomspændende konflikter. Folk blev bombarderet af medierne med krige, kriser, konflikter, trusler og miljøkatastrofer. Ja. Har du hørt om Vietnamkrigen? Nej, det interesserer mig ikke. Det burde du. USA forsøger at forhindre en kommunistisk overtagelse af Vietnam. Er det sandt? I 1960'erne og 1970'erne var protesternes årtier. USA var bestet af 2. verdenskrig og kunne derfor tilbyde hjælp til de lande, der havde brug for økonomisk støtte. Marshallhjælpen blev grunden til, at Europa kom så godt ud af krisen. Den amerikanske industri var klar til at tilfredsstille den købedygtige ungdomskultur. Tyggegummi, cola, fastfood og meget mere blev masseproduceret. Mange mennesker drømte om at leve det amerikanske liv. Hollywood blev hurtigt set som filmenes og musikkens hovedstad. Vaskemaskine, køleskaber og frysere blev et hvermandseje og gjorde hverdagen meget lettere. Musikken skabte uro i alle gader, hvor unge samledes med provokerende tøj og udsmykning. Rock'n'roll-musikken strømmede af de fleste højtalere, specielt den kendte Elvis. Engelske sprog blev hurtigt kendt i hele verden, da næsten alle sange var med engelske tekster. Ingen kunne undgå globalisering. Den ramte alle, uanset om man ville eller ej. Nogle mennesker frygtede denne globalisering, og at det gik så stærkt. Jeg vil ikke være en del af denne globalisering. Jeg føler det utrygt og usikkert, og jeg frygter for fremtiden. Du kan ikke løbe fra det. Andre sig til med stor glæde og nød alle de nye muligheder og fordele. Det var nærmest en gave for samfundet. Verden skulle nu arbejde sammen om at skabe en verden med lighed og fred og bekæmpe undertrykkelse og uret. Alle skulle føre an for en ny og lys fremtid. Om man ville det eller ej, var man nu blevet en ny verdensborger. Hvem vil ikke have lidt Som alle andre blev danskerne globaliseret og kom med på bølgen. Vores lilleput-nation måtte åbne op for resten af verden. Sagen var bragt i orden, og selvfølgelig skulle danskerne gøre en indsats for at gøre verden bedre. Danskerne var tvunget til at vælge side i det politiske magtspil. Hallo, vi i Øste, der er stolen så op. Vælg os! Vi er bedst, kom og joine vores fest! Hvem skal jeg vælge? Eftersom Danmark ikke kunne forholde sig neutralt eller indgå i en alliance med Norden, blev vi nødt til at blive en del af Vesten. Selvom vi helst ville passe os selv, var dette kun en illusion. Og siden 1949, hvor vi skrev under på medlemskabet af NATO, havde vi jo egentlig valgt side.
Der blev fokus på forskelle og ligheder, og spændet mellem fattigdom og rigdom blev vores nye fokus. Nogle mennesker satte sig foran Rådhuspladsen i København og indledte en sultestrække for at minde folk om, at folk i ulandene, utallige mennesker, sulter. Specielt de unge hjalp til. Grupper og bistandshjælp blev etableret overalt. Nej. Danskernes solidaritet var der ikke noget i vejen med. Men udviklingen i ulandene gik bare ikke lige så hurtigt, som man havde regnet med. En af de begivenheder, der overbeviste danskerne om, at de havde valgt den rigtige side i den kolde krig, det fandt sted i Ungarn i 1956. Civilbefolkningen kæmpede side om side med sovjetiske tropper, og ingen af de vestlige lande, ikke engang USA, greb ind. Ingen ønskede at rokke med magtbalancen i Europa. Nye opfindelser, nye tanker og nye idéer vendte op og ned på vores liv og vores hverdag og kom til at spille en større rolle i vores bevidsthed. Vi var verdensborgere på alle punkter, men det ved selv at kunne bestemme, og nationalfølelsen blev problemet. Vores problem var EF, som blev etableret den 1. januar 1973, som ville danne så tæt et fællesskab, at det at gå solo, det var helt umuligt. Danskerne var splittet i 2 lige store grupper. Skulle vi beholde gamle Danmark, eller skulle vi modernisere os? Modstandsgrupperne var imod, men hvis vi endelig skulle der være begrænsninger. Men det endte alligevel med, at vi har været med på EU-toget. Vores underemne er ungdomskultur, som opstod i tiden efter 2. verdenskrig, og som tog fart, da verden begyndte at rykke tættere. Indtil 1990'erne havde man hidtil ikke haft penge på lommen som ung, og man levede i et såkaldt industrisamfund. Allerede som 12-årig blev man smidt på landet eller sat i læreplads i byen for at tjene penge. En økonomisk vækst i 1940'erne gjorde, at gennemsnitsindkomsten hos en amerikansk borger blev næsten fordoblet. Dette betyder, at de unge nu fik money på lommen, og at et nyt marked åbnede sig for den glupske industri. De unge købte mængder af fastfood, musik, tøj, som nu blev produceret i oceaner af mærker. Dette nye mellemstadie, som blev kaldt teenager, gjorde oprør mod forældrenes normer, og en masse grupper blev etableret. Disse grupper blev kaldt subkultur og mainstreamkultur. Punker, hippier, popdrenge, poptøser og mange andre typer skilte sig tydeligt ud fra de andre og var meget provokerende både i tøjmæssigt, musikmæssigt og personlighedsmæssigt. Ungdomskulturerne udviklede sig stille og roligt i takt med, at verden blev globaliseret.